Så lad os sige hjerteligt velkommen til Lars Kolind! Tak. Okay, det er en fornøjelse at være her. Og jeg har valgt at illustrere det her med arbejdsklæder og mening ved min passion, som er spejderarbejdet. Og derfor så vil jeg lige tage mit spejdertørklæde på her. Det er sådan set ikke mit, men det er et, jeg fik byttet mig til. Det gør man i spejderarbejdet. Der bytter man sig til tørklæder. Det her er fra Filippinerne, så det skal jeg lige have brug her. Og som spejderleder, der beskæftiger jeg mig jo med at mange forskellige ting. Og en gang imellem, så lykkedes mig at rekruttere en ny spejder. Og jeg rekrutterede en pige, som hedder Gunvor. Og jeg har taget hendes mor med her i dag. Kirsten. Hvor har vi hende? Der har vi hende. Godt. Nu skal du se. Den til dig. Og se, jeg vil starte med at spørge Kirsten, det der med at være spejder, hun ved ikke så meget om det, men hendes datter, hun er blevet rekrutteret, og nu skal jeg lige høre, det der med at være spejder, hvad er det egentlig? Ja, det er jo noget med at være ude i den dejlige, frie natur og lære nogle kammerater at kende, og ja. Det er jo sådan set rigtigt, du skal komme lidt længere herover. Ja. Det er sådan set rigtigt nok, men er du egentlig klar over, at det, som din datter er blevet rekrutteret til, det er faktisk et lederudviklingsprogram? Og i virkeligheden, så er det faktisk verdens største lederudviklingsprogram. Er du klar over det? Nej, det er sådan set ikke. Altså, jeg tror ikke, at Gunnar har nogen særlige ønsker om at blive leder, så hun skal ud i den frie natur. Jamen, ærligt talt, hvorfor skulle hun egentlig ikke være leder? Fordi for enhver af os er det jo sådan, at vi skal da i det mindste være ledere i vores eget liv. Og derfor så synes jeg egentlig, at hun skulle være leder. Hvad er det, hun egentlig godt kan lide? Ja, hun kan lide mange ting. Blandt andet at være sammen med sine venner. Selvfølgelig spejderarbejdet, men håndbold og hvad hun sådan ellers kan finde på at fordrive tiden med. Ja. Og sådan er det jo med spejdere, de kan jo godt lide at spille tennis, og de kan godt lide at spille håndbold og så videre. Men det, der er med spejdere, det er noget helt særligt. Fordi spejdere er nemlig ikke noget, man går til. Spejdere, det er noget, man er. Og det er noget, man er hele døgnet, hele livet. En gang spejdere, altid spejdere. Og det er sådan set det drejer sig om. Og den store forskel mellem spejderarbejde og så alt muligt andet, det er, at i skolen, der kan man jo lære at blive lærer om, læreren kan fortælle om historiske eksempler på folk, der lærer at tage ansvar og blive selvstændige og skabe fantastiske ting osv. I spejderarbejdet, der gør man noget helt andet. Der gør man det nemlig i praksis. Og det vil sige, at det med at lære at tage ansvar, det er noget, man lærer klokken 2 om natten, når man er ude i koldt vejr, og det regner osv. Og så er der en, der har ondt i fødderne og er våd og kold og træt og sulten osv. Og man skal have alle med hjem. Og når man skal have alle med hjem, så lærer man at blive ansvarlig. Og det vil sige, at det er det sådan set drejer sig om. I spejderarbejdet er det også sådan, at i modsætning til sport, hvor der er et hold eller en person, der vinder, og en anden, der taber, så er det i spejderarbejdet sådan, at alle vinder. Og det er jo faktisk, der er ingen på reservebænken. Alle spiller, alle vinder. Og det er faktisk sådan stort set det modsatte af det, der sker i skolen. Hvis vi nu ser på, det mærkelige er, at det man har lært der klokken 2 om natten, ude i koldt vejr osv., det er faktisk noget, der hænger bedre fast end det, man lærer i skolen. Og det vil sige, når man spørger folk, også din datter, når man spørger hende om 50 år eller om 30 år, hvorfor nu hun egentlig udviklede sig til det, hun blev og gjorde det, hun så kom til at gøre. Når man spørger hende om det, så vil det med stor sandsynlighed, så vil hun sige, at det lærte hun faktisk som spejder. Og når man spørger folk, som også folk, som I kender godt, når man spørger folk og siger, hvorfor klarede du, hvordan præsterede du det, som du præsterede, så svarer de det samme. Jeg lærte at tage hensyn til andre, jeg lærte at tage ansvar, jeg lærte at stå for nogle værdier, jeg lærte at være mig selv.
Og det lærte jeg som spejder. Når man nu ser på en skolelærer i forhold til en spejderleder, så har de sådan set det til fælles, at skolelærer i gennemsnit, de underviser måske nok, ser man på en skole med 100, så er der cirka 10 lærere, så det er sådan et forhold 1-10. Og i spejderarbejdet, der er forholdet cirka 1-5. Så der er altså nogen, der deltager, og så er der nogen, der leder. Og dem er der faktisk i dette land, Danmark, der er der faktisk 10.000, der gør et frivilligt arbejde med det. Og de der 10.000, de gør det, man kan sige, at de gør det ikke fuldtids. De gør det faktisk cirka en dag om ugen, og det vil sige, at det svarer til 2.000 fuldtidsbeskæftigede folk i Danmark her. Og de der folk, der er fuldtidsbeskæftigede, eller de 10.000, som laver spejderarbejde, de bliver jo så bakket op af nogen, der får løn. Og dem, der får løn, dem er der cirka 10 af til at bakke de der folk op. Og det vil sige, at hvis man sammenligner med skolelæreren, så kan man sige, at skolelæreren har 10 studerende, mens den professionelle spejder, som får løn for det, har faktisk 5.000 spejdere at gøre noget for. Og det gør en meget, meget stor forskel. Så på den baggrund vil jeg da godt spørge dig, er du sikker på, at hun ikke, din datter der, er du sikker på, at hun ikke skulle være leder? Jo, det kunne da egentlig godt være. Måske. Og det spændende er, at det kræver faktisk noget af forældrene også, fordi de kan ikke bare se passivt til, at de her spejderledere arbejder, de skal gøre noget også. Og de skal bakke datteren op, og de kan faktisk også gøre et frivilligt stykke arbejde. Og kunne du tænke dig at gøre et frivilligt stykke arbejde? Ja, hvad tænker du på, jeg skulle gøre? Ja, se, det indebærer, det er at tage sig af de der unge mennesker. Og det interessante er, at hvis man skal tage sig af dem, så skal man sørge for, at de i de 3 år, de gennemsnit af spejdere, får 1.000 timers træning. 1.000 timers træning. Og hvis de får 1.000 timers træning på et antal sommerlejre, et antal weekendture, et antal møder og et antal andre aktiviteter, hvis de får 1.000 timers træning der, så hænger det altså fast. Det er tilstrækkeligt meget til at få det til at hænge fast. Og det vil sige, at når de 20 år efter eller 30 år efter bliver for eksempel læger, så må man antage, og det er i hvert fald det, vi kan se, at så gør de lidt mere for at tage sig af de børn, der har særlige behov. Hvis de bliver lærere, jamen så er de bedre til at håndtere forskellighed. Bliver de ledere i, bliver hun bliver jo måske leder af en virksomhed, eller mellemleder i en virksomhed, så vil det vise sig, at hun er bedre til at håndtere medarbejdere, der igen har forskellige baggrund. Og det spændende er, at det er det der med at virke sammen med andre, at gøre en forskel og skabe et team, som er mennesker, der tilsammen skaber noget stort. Det er det, som det hele drejer sig om. Det gælder også, hvis man bliver politiker. Hvis man bliver politiker, så bliver man også bedre til at opføre sig ordentligt. Det må vi så håbe, hende der kommer til at gøre. Man bliver bedre til at opføre sig ordentligt. Man bliver bedre til at se behov og oversætte dem til de rette beslutninger, de rette politikker. Og heldigvis, det er vi da også udsat for i Danmark, det er de nordiske statsminister, vi har her, og de har alle sammen været spejdere, selvfølgelig. Og hvis vi ser på verdensplan, og på verdensplan er det sådan, at der er der faktisk 500 millioner mennesker, voksne mennesker, 500 millioner voksne mennesker, som har gennemgået de der 1.000 timers spejdertræning. 500 millioner. Og det er cirka 1 ud af 6 af voksne mennesker uden for Kina, fordi spejderarbejdet er forbudt i Kina. Det er også forbudt i Nordkorea og på Cuba. Men og så i Iran i øvrigt, men det kommer til at blive forandret. Så der er altså 500 millioner mennesker, som hvis man spørger dem om, hvorfor de egentlig har gjort, som de gjorde, og hvorfor de handler, som de gør,
De 500 millioner mennesker, de vil svare, at det var i høj grad på grund af, at de fik den der, de der 1000 timers spejdertræning. Og så kunne man jo zoome ind på dem, der faktisk blev ledere. Sig mig, har du i øvrigt været spejder? Ja, i mange år. Okay. Og der var, der var heldig. Må jeg lige høre med et woo? Hvor mange har været spejder her? Øj. Ja, selvfølgelig. Og det er faktisk meget interessant, fordi ser man på, de, på hele verden, så er det faktisk sådan, at en ud af tre ledere i verden har gennemgået spejdertræningen med 1000 timer. Og I kan godt forestille jer, hvilken effekt det har. Det kan være de store drenge, og det kan være, altså det her er Matteo Renzi, som jeg kendte, da han var, han er premierminister i Italien, og jeg har været på spejdertur med ham. Og, og der er rigtig mange af de der folk, både selvfølgelig mest nulevende, men også visse afdøde, som også har været med her. Her har vi en af dem. Så når man ser på, og prøv lige at tænke på det, hvilken social effekt det her har på verden, at der er 500 millioner voksne mennesker, der har været med til det her, og ser vi på dem, der er ledere, så er det en ud af tre. Det har enorm social effekt. Og det fik mig til at tænke på, at jeg stillede op til Folketinget for noget, der hed Ny Alliance i 2007. Jeg håbede selvfølgelig, at jeg ville blive valgt, men det blev jeg så ikke. Og jeg kom til at tænke på, at hvilken effekt ville jeg have haft, hvis jeg var blevet folketingsmedlem i Danmark. Det kunne faktisk godt være, at jeg kunne blive minister også. Hvis jeg var blevet minister i Danmark, hvor mange mennesker ville så opføre sig på en anden måde på grund af mit politiske arbejde, selv hvis jeg var blevet statsminister? Tror I, der var 1000, der ville gøre det? Ja, det var der måske nok. Tror I, der var 100.000, der ville gøre det? Jeg tvivler. Tror I, der var 1 million, der gjorde det? Det tror jeg absolut ikke. Nu arbejder jeg med noget, hvor der er 500 millioner. 500 millioner, som opfører sig på en anden måde, end de ville have gjort. Så derfor er jeg sådan set meget glad for, at jeg ikke bliver valgt. Der var nogle andre, der skulle have været valgt, men det er sådan en anden sag. Så det, er, det har en kæmpemæssig social effekt. Og, og det afspejles i, at det er sådan set ligegyldigt, hvilket statsoverhoved man møder, så er de med på vognen. Og ham her, den svenske konge, er helt vild med det her, som han siger i, i en snævert selskab, så er det sådan set meget sjovere at være spejder, end det er at være konge i Sverige. Det ved jeg heller ikke, hvor sjovt det egentlig er. Ser man på de folk, der har været på månen, det er faktisk 12 mennesker, der har været. De 11 var spejdere. De 11 var spejdere. Og de er der everywhere. Og, men der er altså også nogen, der på en eller anden måde, they just don't get it. Og her er to eksempler. They just don't get it. Og de her to har altså ikke været spejdere. Så pointen er sådan set den, at her har vi så, her har vi så 10 millioner frivillige ledere. 10 millioner frivillige ledere. De 10 millioner frivillige ledere, de laver så et arbejde en gang en dag om ugen, og det bliver så til 2 millioner fuldtidsansatte. Det er faktisk en meget stor virksomhed, som jeg har fornøjelsen at være formand for. Og i den der virksomhed, så de der 10 millioner frivillige ledere, de træner 50 millioner børn og unge til at blive spejdere. Og, og når de har trænet dem i 1000 timer, jamen, så er det så den egentlige effekt kommer, fordi så bliver de jo læger, eller skolelærer, eller buschauffør, eller hvad de bliver, og det gør de så på en anden måde, end de har gjort. Og hvorfor er det så, de gør det? Og det er det, der er pointen i dag. De gør det, fordi det gør en stor forskel. Der er et formål med det her. De vil gerne ændre verden til det bedre. Og det er derfor, de gør det. Og, og fordi de gerne vil ændre verden til det bedre, så elsker de det, de gør. Og så har de glæden ved det. Og det har de på trods af, at
forældrene ofte ikke kender forskellen på frivilligt arbejde og skole og skolefritidsordning, så de stiller alle mulige krav, som frivillige ikke kan opfylde. Myndigheder, som stiller vanvittige krav til det ene og det andet, ikke vil have spejderen gå rundt i parkerne. Alle mulige negative ting, det betyder i virkeligheden ikke noget, fordi de har en mening med det her, et formål med det her, der gør en kæmpe stor forskel. Og det vil jeg sige, det er faktisk det største eksempel, der findes i verden på arbejdsglæde. Tak for, at du var med. Tak. Lars, vil du blive heroppe et øjeblik? Så går vi lige herud i rampelyset. Altså for os, der er herinde i salen, der bliver det nok svært at få sådan en god, lang, dyb, ophidset diskussion om, at mening og formål er vigtigt. Ikke sandt? Det kan godt virke selvindlysende for folk, som har tænkt over det bare et øjeblik. Hvor meget det betyder det der med, hvor meget motivation det giver, at man synes, det her det er vigtigt, det gør en god forskel i verden. Hvis man så kigger ud over landskabet, og det har du gjort, du er med i mange organisationer, sidder både i bestyrelsen og været direktør for mange organisationer. Du kender det der værd. Hvordan kan det være, at mening ikke som en selvfølgelighed er det, der gennemsyrer arbejdet i alle organisationer? Ja, det er altså faktisk underligt, fordi hvis man ser på mange af de store virksomheder, egentlig jo større de bliver, jo større bliver problemet, så sker der det, at de opfatter deres opgave som at levere et afkast til aktionærerne. Så der formålet med virksomheden er økonomisk. Og det bliver de pisket op til af hele vores børssystem og analytikere og presse osv. De bliver pisket til at tro, at formålet med en virksomhed er økonomisk. Formålet med en virksomhed er at gøre en forskel for nogle andre, og det er jo typisk kunderne. Formålet med den er at gøre en forskel. Hvis man gør det godt, og hvis man er dygtig, så kan man også tjene masser af penge. Men det er den rækkefølge. Det primære er formålet med at gøre det. Og for mit vedkommende, når jeg ser på de gange, jeg har tjent mange penge, jeg har også tabt mange, fordi jeg har været villig til at lave fejl, og det kan samtidig være dyrt. Når man ser på de steder, hvor det er gået bedst, så har det været, fordi formålet har været så klart. Oticon er allerede nævnt. Formålet er meget at hjælpe de der hørehæmmede til at få et godt liv. Jeg arbejdede 17 år som formand i Grundfos. Formålet var at skabe rent vand til verden. Fantastisk formål. Formålet med spejderarbejdet er at skabe den næste generation af ledere. Og en række af de små virksomheder, jeg er med i, de har nogle formål, der præcis er det her. Og hvis de gør det godt, så tjener de masser af penge. Og det er den rækkefølge. Og derfor har jeg er selvfølgelig optaget af arbejdsglæde. Men jeg er faktisk meget mere optaget af formål, fordi hvis man kan kombinere formål, og så, jeg er meget glad for at høre Henry sige, formål plus vælg dine egne ledere, og skil det faglige lederskab fra det personalemæssige, så har man simpelthen en succesformel, som gør, at man kan tjene penge i hvilken som helst branche. Og så har vi fået dagens tema, mening, utrolig stærkt på banen. Mine damer og herrer, Lars Kolind.